Jeg hedder Benazir, og jeg er 44 år gammel. Og jeg startede med at træne hos Abraham, fordi at jeg blev påkørt af en taxabus med 80 km/t, hvor jeg fik et piskesmæld, en jernrystelse, 3 torkale diskusprolaps i venstre skulder, og så fik jeg et lille brud i ryggen. Jamen, på mange måder så sluttede det lidt mit liv forstået på den måde, at jeg blev udskrevet liggende på sådan en ambulanceseng, og hældt ud på mit køkkengulv, og hvor jeg så skulle kravle op på min første sal på mine albuer. Og de første mange uger blev jeg hentet af sådan noget flextrafik og trappelift, og det var ikke en særlig fed periode i mit liv. Jamen, takket være Abraham, så har jeg jo sådan langsomt begyndt at kunne lægge alle mulige hjælpemidler ned i mit kælderrum. Toiletforhøjer, gribetang og krykker, som jeg jo gik på arbejde med. De første 3 måneder gik jeg med krykker. Så alt det har jeg sluppet. Jeg kan tage strømper på de fleste dage. Så det er meget sådan små hverdagsting, som har en kæmpe betydning, at man kan med sin ryg. Ja, det vil jeg helt sikkert. Med 100% afsæt i, at jeg ikke kunne gå, stå, sidde. Og det kan jeg nu, og nu kan jeg træne 4 gange om ugen. Og det har taget rigtig lang tid, og det er ikke noget genoptræning, der sker natten over. Men jeg er sindssygt glad for det resultat, der er kommet ud af det.